valget det faldt på Hitachi, fordi vi er tilfredse med det, de leverer i forvejen, de andre Hitachi-maskiner, vi har. Jeg er meget tilfreds med maskinen. Jeg kan rigtig godt lide den høje ydeevne, den har, og måden, den står fast på, når det rigtig gælder. Når jeg kører læsser biler, så har jeg en almindelig funktion, og der er kraft nok i til det. Men når det så gælder, så er der en knap, som giver den flere heste. Og samtidig med, at antispænd det fungerer rigtig godt ud i hjulen, så kan jeg overføre alle kræfterne på skoven. Når jeg sidder heroppe, så føler jeg mig rigtig godt tilpas. Jeg har alle de funktioner, jeg skal bruge lige ved hånden. Og computeren den er meget nem at betjene. Når vi læser lastbiler, så er det vigtigt, at når man nærmer sig lastbilerne, man føler sig tryg ved det. Og vægten bag i gør, at den er stabil. Og med joysticket kan man så lige så stille lægge jorden ned. Valget faldt på, fordi at den har en god brændstoføkonomi. Der er en god service fra HK Transportmaskiner og god førerkomfort.